starten på, kan man sige, min karriere som guitarbygger går jo, for så vidt går den jo helt tilbage til barndommen, ikke, hvor jeg er interesseret i håndværk, træhåndværk og kom i lære. Og arbejde med metal som en god kombination af mange af de ting. Og så møde med en tidlig elgitar, kan man sige. Det var så Rock Hilmer and His Comets, som kom ind over der, som jeg faldt på halen for. Og til de der pop, mælkepopper, som vi drog til. Samtidig var jeg begyndt at spille lidt også på elgitar, efter vi havde lejet en guitar. Det var vi lejede en jazzgitar over ved Bjørnholt, Silkeborg. Og der gik det så slag at spille med forskellige folk på glade amatørplan og blev Djurslandmester en gang med to af vi var en trio, som vi også spillede sine hen med danserestauranter. Faktisk gennem 68, 68, 66, 67 og lidt i 68 faktisk også. Ikke? Min far var jo med. Næsten fra starten, forstå på den måde, at vi var sådan lidt, sigeløbende. Min far byggede lidt akustisk, men på meget hobbyplan, og jeg lavede de der med de drenge derude, ikke? Og ville egentlig have været pædagog, men min far og jeg kom ligesom, fik den der grumme tanke, at vi ville være selvstændige. Og der skulle vi opbygge et firma, der vi kunne se, at de der elgitarer, de blev solgt så hurtigt. Det var der, det opstod. Som sagt blev vi firmaregistreret næringsbrevs, skulle man have dengang. Og det var starten på det, hvor min far og jeg skiftevis stod nede i kælderen. Jeg havde stadigvæk job som pædagogvikar. Spille fredag og lørdag stadigvæk for at give penge i kassen. Undervise to aftener om ugen. Og det var faktisk min far, jeg kan takke for den vedholdenhed, som gør, at firmaet fortsat kunne ligesom være i drift, kan man sige. Ikke? Der var ingen stop. Så var der ligesom i 72, som sagt, hvor vi startede, og så gik der nogle år, og så blev vores datter 73, vores datter født, og så vi brugte jo malere til at lakere, og der havde vi ikke det store held. Der var flere ting, som drillede os der. Så blev vi enige om, at vi skulle selv lakere, og så kunne vi ikke gøre det der i kælderen. Det stank jo, selv loslagt, det stinker ret meget. Så flyttede vi hele produktionen op i den anden ende af Randers. Vi lejede nogle lokaler der, hvor det kunne lade sig gøre. Og der var vi i til 79. Men forinden da, der blev min far syg, og det var lidt trist. Han fik en hjerneblødning og fik en mere, hvor han så i hvert fald var helt ukampdygtig, hvad guitarbygning angår. Ikke? Og ellers var han jo meget sådan, kreativ. Meget, meget kreativ, meget præcis arbejdende. Meget, beundringsværdig. Det er ham, jeg kan sådan, hans tegningsevne til at lave fine tegninger og sådan noget, var helt formidabel. Der kan jeg sådan kigge tilbage og tænke tilbage på, at det var ham, der oversat til, at jeg måske greb det rigtigt an. Og ikke slap det igen, ikke? Han kunne se det. Dengse Bas, han skulle fortsætte der, ikke? Det var hans vej, ikke? Så det var sgu en god ting, men desværre blev han syg og ikke kunne fortsætte. Så i 79, der flyttede vi hele værkstedet ud i de noget her store Sjørup. På daværende tidspunkt, der boede de to musikere, jeg spillede sammen med i 60'erne, i en form for bofællesskab. Der var der en lejlighed ledig. Og tænkte, det prøver vi. Jette og jeg, og Trine der, ikke? Det vil vi prøve nogle år. Så boede vi der i 3,5 år, og havde en af de største skolestuer lavet om til værkstedet, delte i to. Og lakerede over en villa, over et soveværelse, jeg ved ikke, hvordan de kunne. Eller prøv i kælderen, over, hvor et soveværelse var over, ikke? Og hvordan de accepterede det. Men det gjorde de åbenbart. Men det stank jo lige læst der, ikke? Så. Men 3,5 år der, så rykkede vi herover på Vore Færgevej. Det købte vi i 82. En nedlagt landbrugsejendom, hvor staldbygningen var
er fra 64, og stuehuset, det er noget ældre, det er fra 1907, som er ombygget adskillige gange. Og igennem årene har vi jo bygget meget om, og sådan gør man jo, når man sådan forsøger at få det bedste ud af noget gammelt noget. Ikke? Men stallen, den lavede vi så om til værksted, det var et kæmpe arbejde. Vi fik solgt vores hus ind i Randers, og for noget af overskuddet, der byggede vi staldbygningen om. Da vi overtog det, var det til grise i den ene side, og til køer i den anden side, helt intakt. Der var ikke noget. Så alt ravede vi ned, brækkede gulvet op, lavede skillevæge, isoleret, sat store vinduer i og sat strøm ind alle steder. Det gjorde vi i løbet af et lille års tid, og i mellemtiden havde jeg jo sådan en lille produktion i gang med både det ene og det andet. Ikke? Men noget nedre også lige det lille år der, og så fik jeg det, hvad skal man sige, etableret sådan, som jeg altid har drømt om. At få et værksted, efter selvfølgelig var det ydre rammer der, ikke, som man så kunne inddele indvendigt. Ikke? Med særskilt lakrum og udsugning, og et rum til elektronik, et kontor, og rum til maskiner, og lige læse støvudsugning og så videre. Ikke? Jeg har jo spillet igennem årene med mange forskellige folk også. Også lidt forskellige. Jeg har spillet basgitar også. Jeg har faktisk også spillet pedalsteelgitar. Med stor glæde, stor fornøjelse. Det var Thomas Puggaard, som lokkede mig til det, som kom ind i firmaet der. Kan du fortælle, hvem Thomas Puggaard er? Ja. Thomas Puggaard er guitarist, og han kom ind i firmaet på den måde, at han støtte på vores standardguitar, min far og jeg producerede dengang, og som blev solgt til musikforretninger. Og der var en af dem, som røg over til, jeg mener, det var Supersound, som han var inde og skulle handle med og så den, og de præsenterede den som dansk håndbygget guitar, og som han lånte den med. Et eller andet udendørs arrangement, som han stod deroppe på forstærkeren, og ikke rigtig, han er en telecaster, finder telecaster at spille på et daværende tidspunkt, og så skulle de spille ekstra nummer. Og det var sådan heldigt nok, at så tænkte han, så må han hellere tage den og prøve, og så blev han hængende på den. Og så fik af omveje kontakt til min far og jeg, og så kom der et godt samarbejde op at stå, for han syntes, det var interessant, og det var noget, han kunne bruge. Ikke så meget, at han tænkte på, at han skulle blive sælger over nogle år frem. Det var mere, fordi han syntes, produktet var interessant, lydmæssigt interessant og sådan noget. Og så ville han bestille, han kom med en idé. Det var Thomas Puggaard, der kom med en idé til den krølle, som firmaet også er, kan man sige, er kendt for. Ikke? Hvordan så den første guitar eller bas ud, du byggede? Det var så uden en krølle? Ja, det var mere sådan lagt op på spisebordet og efter en start, men med et mere sådan vinklet hoved med lidt gipsenagtigt med mekanikker på begge sider, som var lidt lettere stemmemæssigt strathoved med kun venstre side. Det er altså lidt, de sidder lidt klemt. Ikke? Men det synes vi, det var godt, og så selve stratkroppen blev formet om til lidt mere Burns-agtigt. Det blev lidt mix i det, sådan lidt mere Bison-agtigt i hornene. Og det var den, ja, det var den, vi kalder M10-model, som vi producerede ret mange af dengang. Min far og jeg, vi forsøgte at producere os ud af det, før vi stødte på Thomas Puggaard Møller. Vi kunne se, der var salg i de typer instrumenter i hvert fald. For vi byggede, min far, det var, han startede faktisk bare for sjov at bygge akustiske guitarer, nogle små, fine sager, sådan set, ikke? Men at vi kom ikke videre med det, så begyndte vi, min far, at have mulighed for, at vi kunne ligesom starte op sammen. Der var noget fritid, som han havde, hans arbejde, han flyttede nemlig arbejde på et tidspunkt, og der var en par uger, hvor han ikke havde noget. Og der startede vi i kælderen, i den villa, min kone og jeg, Jette, vi købte i Eddie Randers på Skovvej. Og der byggede vi to elgitarer. Det var også sådan bare for sjov, efter jeg også havde bygget de sammen med de drenge ude på det skolehjem der. Og de to elgitarer, de røg dagen efter. Så giver det lidt blod på tanden, så byggede vi seks. Og der har jeg sådan pralt lidt med, at det var inden for en uge, det blev solgt. Jeg tror, der gik et par uger eller tre, så var de seks stolt også til lokale musikere. Og så var det jo kontakten til musikforretninger, den trådte i kraft, for de kunne jo godt se, hov, der gik noget af kagen væk der, ikke? Og så fik vi en aftale med Knud Eskelsen, hovedsageligt Knud Eskelsen, som distribuerer jo til Supersound og andre musikforretninger, og Jensen også på den gang,
på den tid. Og det gjorde vi i en årrække derfra 72 og op, indtil vi stødte på Thomas Puggaard, så han kom over. Dengang spilte han i det danske band, som er verdensberømt her i landet, til Cold Peppers Orchards. Det var ret sådan lidt alternativ musik dengang, og de har mange, hvad skal man sige, tilhængere. Og så kom der et ret godt samarbejde op med Thomas der, hvor vi kunne se, at hvis vi gik den vej, var det mere noget, der fængede noget, som hvis vi ikke bare vil producere, som vi gjorde. Og der det skal siges, den produktionsform med de M10, de foregik ved, at vi havde en snedker i Aarhus til at lave kroppe til os. En maler til at lakere for os, en gravør til at lave slagplader osv. osv. Vi havde en idé om, at vi kunne producere os ud af det, men altså var lidt økonomisk på rumpetten, fordi det, så godt gik det jo altså heller ikke, selvom vi lavede en del om måneden, ikke? Og afleverede som sagt til musikforretninger. Og vi kunne se den vej, vi skulle, hvis det stadigvæk skulle være sjovt, så, og ikke økonomisk belastende, hvor det skulle helst gilde overskud, hvis det er den vej, vi ville gå. Ikke? Så forlod jeg det der, den tanke med at være pædagog. For jeg kan se, at efter det der samarbejde med Thomas kom op, for han kunne lige pludselig sælge til en ret gode navne. Hvor man kan sige, at den pris, vi fik dengang, den fordobles i løbet af ganske få uger, og 3-4 dobbelt i løbet af få måneder. Ikke? Hvad kostede den første håndbyggede guitar? Jamen, altså de der M10-modeller, altså op ved Knud Eskelsen, der vejledte, stod de et par tusind, ikke? Op til en 3.000 til sidst. Ikke? Og det, vi fik jo ikke ret meget. Sådan er det jo. Det er klart, der skal også være noget kage til dem, ellers hvad skulle de ellers gøre for, ikke? Men vores vej frem var jo, hvis vi skulle overleve og stadigvæk blive ved med det her, kunne jeg se. Det samarbejde med Thomas, hvor min far og Thomas og jeg havde en god kemi sammen. Der ville vi satse på et godt samarbejde, som holdt en del år. Hvor Thomas var sælgeren og var involveret lidt i produktionen, løg elektronik sammen osv. Men som sagt solgt. Og det var han god til, som min far og jeg ikke kunne. Vi var håndværkeren, der stod og lavede det hjemme i kælderen. Vi kunne ikke gå op i kælderhalsen og sige, se, hvor er det godt, ikke? Det kunne vi ikke. Det var Thomas, der skulle det, og han solgte til nogle gode navne. Englænder, Tim Reinvik fra Sauerland Brothers and Quiver dengang, og der var Moon, jeg kan huske, hvad guitaristen hed, og blandt andet Jacob Pastorius, bassist for USA, har faktisk købt 2 basser af mig. Og flere amerikanske bassister har også været inde over der. Hvordan kom de handler i stand? Jamen, de kom i stand ved, at Thomas var den meget imødekommende sælger, kan man sige. Sympatiske kemi var der ret hurtigt med Thomas, som gjorde, at salgsfremstød og salgsarbejdet var ikke så tidskrævende for ham. Det er jo næsten ligegyldigt, hvad han går. Nu spiller han jo en god guitarist, eller god guitar, ikke? Og det er jo absolut, at jeg spiller guitar til husbehov, og fatter kunne tage 2-3 greb, ikke? Ja, husbehov, jeg har spillet professionelt, men det kræver, dengang kræves det ikke så meget, vel? men altså, det kom dog i gang, og var en del over det salg der, hvor Thomas var mester i at sælge. Lige præcis salget til Jacob Pastorius, hvordan kom jamen, det i stand? Jamen, altså, det var også meget sjovt, for de spillede på Roskilde Festival, hvor Cold Peppers også spillede. Og der var noget med, at de delte skurvogn, hvor Jacob kom ind og prøvede den lige nybyggede guitar til Michael Friis, som Thomas spillede på sammen med dengang. Ikke? Jeg var bassist der i det band der. Og synes det var dybt interessant. Og så fik vi en aftale, at han ville købe sådan en der. Og jamen, der går mange historier om Diego, men jeg har også mødt ham ude i Vejberiskovhallen, også bag scenen en gang, også, hvor han bestilte en 4-strenget. Og der må jeg sige, at mit møde med Diego Pastorius, det var ikke som... det er muligt, hvis han har været meget udflippet og sådan noget. Det var han ikke på de tidspunkter, hvor jeg har stødt på ham, i hvert fald meget tjekket. Og jeg har aldrig set en mand have så kraftige fingermuskler på en bas. Det var helt fantastisk at se, ikke? Han bearbejdede et instrument. Ikke? Men det første 5-strenge, den blev så afleveret, og det er også meget sjovt. Det var Michael, der fortalte, at han var med til at aflevere det til Diego. Der kan man godt sige, at han var lidt våget, for der gik han i sandaler uden... Det var en vinter,
og i gågaden i København, uden strømper eller noget som helst. Og der fik han den der femstrengede bas, som han så indførte til USA, hvor jeg har så custom 12 papirer og det hele på. Da enken Ingrid, da han så døde for en år tilbage også, ikke, men solgte til en, som opkøbte sådan nogle kendte instrumenter. Men det må have været en speciel fornemmelse alligevel at sende en bas over til en af verdens, måske mest på det tidspunkt, også i dag, ja, anerkendte bassister, ja, og vide, at det var lige dit instrument, han ville, ja, have. Ja, jamen, det var det også, cement. Men du skal regne med, at jeg har bygget mange instrumenter, men selvfølgelig dengang var det ikke så stort et antal, som er kommet ud af døren nu. Ikke 1000, men op ved 1000 har jeg bygget, ikke? Så jeg vil sige, og har lært, og har, som sagt, og har så bygget til mange også kendte musikere, ikke? I dag har jeg ikke sådan den der, den kendt eller ikke kendt. Jeg kan lide at have kunder, og jeg kan lide at have det samarbejde med kunden, og det er også det, der har gjort, at jeg gider blive ved. Den måde, instrumentet bliver produceret på, er jo ikke en serieproduktion som sådan. Kunden kommer her, og vi taler sammen om, hvad det han gerne vil have heroppe i mit demonstrationsrum. Prøver lidt af min demo-gitar. Jeg hører ham spille, eller hende spille. Jeg har bygget til flere damer og piger også før, ikke? Så hører den spille, og så danner vi sammen et billede af, hvad det er, der skal laves, ikke? Og så enten skitser eller små notitser omkring, og så udfylder det, jeg kalder en konstruktionssal. Det er sådan et trykte formular, jeg bruger. Og der de kan få øst tegninger, og hvad ved jeg, ikke? Den første gang, jeg skulle bygge guitar, har jo ikke været helt på samme måde, som det, der er blevet bygget de senere år. Der byggede vi faktisk det, vi synes var interessant, som jeg som guitarist og bassist kunne forme som værende et instrument, som er let spillelig, som har en god lyd. Og det er egentlig det underlige, om det også er med, og det er det jo nok. Jeg har altid bygget pickupperne selv. Vel har jeg indimellem brugt andre fabrikater også, men jeg har haft en eller anden trang til selv at skabe lyden helt fra grunden af. Og det kan godt ske, og det har der også mange, der ytrer sig om, at de vil have min pickup på, ikke? Fordi de synes, det er interessant. Selvom man, som nævnt før, har økonomien i at lave selv pickupperne, var ikke den vilde i starten. Men det er da kommet siden, man kunne få lidt mere økonomi i det og købe materialerne hjem, og de rigtige materialer, ikke? Men mange eksperimenter, mange eksperimenter, selv konstruktionen i en pickup er så enkelt. Det er jo en induktionsspole med en kerne, jern eller magnet og en vis antal trådviklinger på, og den måde det er spolet på, og dæmpning på, og så dimensionering på den, ikke? Men for det til at lyde rigtigt, det er mere det, og der er mange faktorer, skulle jeg sige, der gør, at pickuppen virker rigtigt. Min interesse for elektronikken i den, i instrumentet, er jo kommet løbende som sådan. Man kan sige, man har læst lidt om det, man har sådan studeret lidt om pick-up-teknikken, som egentlig har draget mig. Og til at begynde med var der jo ikke internet, og der kunne man ikke sådan få oplysninger, som man kan i dag, og materialerne til var svære at fremskaffe. Så jeg brugte det, man kan få fat i af materialer, og som jeg også har fortalt, viklede vi pick-upperne sammen med de drenge derovre. Det var en ret tyk tråd og ganske få viklinger. Det var en 4-5.000 på. Det kan godt være, at den sprang et par gange, men så kunne den løje sammen, ikke? Og så er der nogle pick-upper eller magneter, der var til at få fat i. Det var sådan set en spæde start, og hvor jeg synes, det allerede der blev jeg lidt fanget af den mulighed for at skabe og formulere og modulere med lyden ved hjælp af pick-upperne også. For træet har så sandelig også noget at sige, ikke? Din mørk preamp eller forforstærker. Kan du ikke prøve at fortælle lidt om, hvordan den blev skabt? Jo, altså man må sige, at jeg har gjort det, som mange firmaer gør. De ser, hvad andre producenter og skiller det af og ser, hvad har de gjort. Sådan gjorde jeg jo også. Og sammen med en tekniker, jeg bruger, som er dybere og mere vigende omkring den dybere elektronik. Og ved samarbejdet der fik vi skabt det første tovejs aktive system til bas.
som vi, jeg synes, det filter blev lagt, hvor jeg synes, hvor, når vi lavede nogle tester, sådan noget skulle ligge. Ikke? Og så også selve princippet er jo ældgammel tonemodulation for Philips egentlig. Og, eller forforstærker for et filmprodukt. Og der er kun to transistorer i, som gør, at den er meget musisk. Den er ikke den er meget, meget lidt elektronisk i sin klang. Og der laver jeg et par varianter af den tovejs i dag, hvor vi ligger bashævet lidt, eller basfilteret lidt dybere, en oktav dybere, som også er interessant for nogen. Alt efter hvordan man spiller og hvilken pickup man sætter på. Og så er jeg også begyndt at lave et trevejssystem, hvor filterne er lidt mere smalbåndet jo. Der er diskant mellem og bas. Hvor jeg også laver to varianter, også hvor bassen ligger en oktav dybere, som mange synes er en behagelighed i dag. Der er mange godt, der lide at have den der dybe, faste tone. Ikke? En typisk arbejdsdag for mig kan være lidt. Det kan være lidt forskelligt. Men altså, jeg står derop sådan til normal, ikke musikertid til middag. Jeg er forholdsvis, jo ældre man bliver, jo tidligere står man jo op. Så jeg er på værkstedet mellem 8 og 9, normalt. Og må sige, bliver ved nogle gange lidt for længe, fordi værkstedet er faktisk lige op ad beboelsen. Og det er både godt og skidt. Men jeg ser det som det positive ved det. I at med, at jeg kan få en lille tanke inde i den dejlige lænestol foran fjernsynet, at jeg lige skulle prøve et eller andet af med en pick-up, eller hvad ved jeg, ikke? Og det gør jeg også. Og i weekender også, ikke? Men så må vi dosere det lidt, og det er jætter der over mig en gang imellem, hvor I så kan du ikke holde fri på en hverdag, og det gør jeg også, og det er begyndt meget med. Men arbejdsdagen kan være lidt forskellig, når jeg er herude. Det kan være en dag, hvor jeg sætter og spoler pick-upper det meste af dagen. Det kan være en dag, der er opdelt i lak, hvor der er noget, der skal lakkes, ombære flere ombæringer. En dag, hvor man synes, man vil bruge maskinrum, hvor man rigtig står og sviner med støv, der skal pudses af. Det tager ret lang tid at pudse noget ned. Selve processen, når jeg bliver kontaktet af en kunde, og det foregår jo altid i og med, at jeg bor så langt ude per telefon, hvor man så bliver spurgt, om man var interesseret i at bygge en, eller vedkommende er interesseret i at få bygget en bas eller en guitar. Og så laver vi en aftale om et lille formøde for det meste på den måde der, og kunden kommer ned, og han spiller, eller hun spiller, ikke? Lidt, og hvor vi snakker om at kigge på mine demonstrationsmodeller, og vi snakker om musik og drøfter lidt frem og tilbage, hvad det er, man har i tankerne. Som regel siger jeg også, at hvis det er teknologisk muligt, så kan næsten alt lade sig gøre. Ikke? Og det er i hvert fald en væsentlig faktor, og lige sådan økonomien i det selvfølgelig også. Ikke? Alt det for mange penge. Vedkommende vil putte i sådan en proces, sådan et instrument, som kan blive ret dyrt, hvis der skal tidkrævende operationer ind, som perlemorsindlægninger, vigekantlister, dyrt fremskaffeligt træ, velvetdæk, som sådan lidt mere billigt arbejde i det som sådan, ikke? Så får selve prisen til at løbe op. Til sidst så kommer så selvfølgelig den store dag, hvor vi har mødet, hvor kunden kommer og henter det nye instrument. Og det er jo altid en fornøjelse. Og det foregår jo ved, at aftalt kommer ned, instrumentet står klart, og der bliver spillet, og der er så at sige altid jubel, ikke? Og kunden er lidt fotografgal, fotograferer mine instrumenter, så at sige, alle sammen. Og kunden bliver affotograferet, og tager kaffe, og drøfter lige sådan det via justeringsmuligheder, hvad han har her, som kunde ved en håndbygger, der kan være sådan lidt tilpasning hen ad vejen. Og jeg har det også med pick-upper, sådan hvis der kan være den valgmulighed ved midtvejsmøren, hvor man er lidt usikker, så kan man spille på dem, og så får man skiftet om hen ad vejen, hvis man synes, det er sjovt. Ikke? Og så drager kunden afsted for glæde og fro. Ja, sådan i hvert fald min opfattelse.
Har du nogensinde haft planer om, inden du blev pensionist, at det skulle være sådan et stort Danmarks omspændende firma med mange ansatte? I en stund, hvor man bliver spurgt, og det er blevet gjort et par gange, om jeg ikke ville udvide firmaet til at producere noget blandt, når jeg har været nede i Frankfurt-messen på ikke som udstiller, det har jeg ikke orket. Men jeg kender jo så mange opkøbere af forskellige slags. Hvad så, hvis vi køber 50? Hvad kan du levere dem til den tid? Så bliver man jo fyr og flamme lige i starten, fordi man kender den maskinproduktion, ikke? Jeg har været ansat, hvor der er samlebånd og sådan noget. Jeg kender udmærket til processen, ikke? Men dagen efter, så synker man ned i realiteterne i stedet for at sige, er det noget for mig? Er det noget, jeg vil bruge min tid på? Er det noget, jeg synes, det vil være sjovt? Og jeg er bange for, hvis jeg har sagt, ja, det er sådan noget, det er, så har jeg holdt for mange år siden. Enten på grund af, at det var meget uinteressant, eller også, at økonomien var så ringe, at man også en variant i sådan noget, der har så mange penge ud at svømme, men aldrig får dem hjem igen. Jeg må sige, familien, og specielt vores datter, er meget stolt over det, jeg laver. Og sådan fornemmer jeg det i hvert fald, ikke? Og nu har jeg fået et lille barnebarn, ja, 3 år, som vi går og griner lidt af, at han skal være guitarbygger. Det tror jeg nu ikke, men altså det, jeg vil over at gå og fantasere lidt om, ikke? Der går jo, så skal jeg jo holde en del år, ikke? I at jeg er næsten 68, ikke? Men han kommer, og de kommer nu her om få dage, og så skal han jo op og... Opa, guitar, det bor i Holland. Opa, guitar, siger han. Og så skal man op og sige plim og lim, og så skal jeg spille lidt en børnesang for ham. Men han har ikke stor tålmodighed, eller så er det fordi, jeg har en dårlig sangstemme. Han siger, Opa, stop, stop! Så det får vi meget hygge af. Og det er samtidig flere gange om dagen, vi lige skal op, og han skal lige hen til hans lille. Han har fået sådan en lille guitar, som min far lavede i starten, de små dage. Det er Maxis. Firmaet er jo for så vidt mit livsværk. Men jeg har ikke den der ærgelse i mig, hvis der ikke er nogen, der vil tage over. På ingen måde. Jeg ser det som et led af forløbet, hvor jeg har det godt med nedtrapning. Og hvis der kommer den rigtige person, som er interesseret i at overtage det og købe det, eller noget, så er det også fint. Og hvis det ikke gør så, det betyder det heller ikke noget. Det gør det ikke. I den retning har jeg slet ikke, hvad skal man sige, store grublerier over, at det holder, når jeg ikke kan bruge hænderne længere, eller ikke er her længere, vel? Det har jeg ikke. Altså, hvis der er noget, jeg skulle gøre om, og hvad det så skulle være, ja, min tilværelse har altid formet sig sådan, at jeg har grebet de situationer, hvor jeg kan se, at jeg kunne gøre noget, hvor min evne rakt. Sagt haps, hvor jeg havde muligheden. Og jeg kan egentlig ikke rigtig se, jeg vil ikke skulle tilbage, og pædagog er jeg lykkelig for, at jeg ikke blev. Jeg vil sige, at maskinarbejder og værktøjsmager, som jeg egentlig er uddannet som, nej, det vil jeg heller ikke haft lyst til. Så der er altså ikke noget, som gør, at jeg har haft sådan nogle klemte idéer om, at jeg gerne ville have gjort noget andet gennem tilværelsen. Nej, jeg arbejdet hen mod noget og greben, som sagt, situationerne der, hvor jeg fik det ud af, som jeg synes var relevant for min familie og mig selv. Så jeg må sige, jeg er... på kanten er så at sige totalt lykkelig.